Hej alle sammen og velkommen til den her video. Nu skal I se min storebror. Han spiller Fortnite. Jeg elsker også Fortnite. Hvad har du fundet ting? Kender I det? Jeg har den nye gun. Så har jeg de nye bomber. En ny, den der mærkelige ting der. Den her. Hvorfor er du en pige, mund? Den her. Det ved jeg ikke. Jeg har ikke nogen skin. Jeg er træt af at holde den her telefon. Farvel guys.